sopra hanno il carattere, se ne mira sotto, il mini mira sotto, pigli sotto, e tu gai sotto, e di ne assorso ne sono inuri, a mezzo è sotto, se la sua vera da sotto, e un mezzo, un minuto, metto di mezzo. Tekotoon, chai tekotoon, tekotoon me minä käy kysyä suona minä rinnassa. Siinä on tää kaama sitten. Hvor vi sammen producerer nogle gode studenter, som kan være med til at føre Grønland frem mod den selvstændighed, man jo ønsker på et eller andet tidspunkt. Jeg tror desværre ikke, jeg kommer til at opleve det. Jeg er også i tvivl om I kommer til at opleve det. Men jeg har ikke nok politisk indsigt i at finde ud af, om det er virkelighed. Grønlands fremtid er på definition ungdommen, hvis du spørger mig. Det handler om, at de unge også skal være med til at definere, hvad fremtiden skal være. Men jeg tror også, når vi snakker om Grønland som en del af en global verden, så bliver verden mindre og mindre forstået på den måde, at tingene bliver mere og mere globale. Og derfor tror jeg, det er rigtig vigtigt, at vi ikke nødvendigvis snakker om uafhængighedserklæring, men vi snakker om afhængighedserklæring, forstået på den måde, at hvem er det, vi vil samarbejde med? Hvem er det, vi vil have nogle partnerskaber med i fremtiden? I det med en tre dage, var det her. Så der må have mig. Den må give mig gerne, jeg var nødt til. Manden er nødt til at амерланерпаарпаартай аторфисса мину аторнеқарлутик тас аторфиссақартиннеқассасут сутиаққарлутик укёни кёлсан қулини малуннартеруссуу қимассартарту икилиартарту қимми икилиартарту сисимиуниинна аффааннангорнику киёқул пигерсанерани таалу қимминерисаа гитсориартуиннарлут сианни малуннартуми инуусуттук қимассартарту амерлиартарту таанартум Limoyasiun sasak kumusatam. Am kulturatin pingawat ramnom.